Kærlighedsdigte nummer 2 af Viggo Stuckenberg. Jeg tænker ej på dem, som har det bedre. Ved knap, hvor godt de alle sammen har det. Vil blot i al beskedenhed dig hædre. Tak for dit venskab, sådan som du bar det. Lad være, at for tusind som for flere Guds sol står strålende i vesterled. Om hvad du gav var venskab eller mere, kun to i hele denne verden ved. Tak, fred og tak, i aften og ad åre. Glid lykkelig ind i din lykkes havn. Din elsker strakte mig på blomsterbåre, i verdens skilt, for Gud et smil, et navn.